Goddag og velkommen til Wine Factory. I denne episode er det en speciel udgave om brasiliansk vin. Noget som vi ikke tidligere har beskæftiget os med bloggen. Jeg tror faktisk ikke, der har været noget som helst afsnit, hvor vi har smagt vin fra Brasilien. Og det er nok de færreste, der overhovedet ved, at man laver vin i Brasilien. Det er jo mest en nation, der er kendt for fodbold, samba, kulørte drenges osv. Men, Brasilien er faktisk også en vinproducerende nation. Sydamerika, selvfølgelig Chile og Argentina, som er de helt store spillere hernede. Uruguay laver vin. Brasilien laver altså også vin. I den sydlige halvkugle er Brasilien faktisk den femte største vinproduktion, når man kigger på mængden. Cirka to gange større end New Zealand. De største er jo ikke overraskende Chile, Argentina, Sydafrika og Australien. Og så er Brasilien på den femte plads. Vinproduktionen i Brasilien er sådan forholdsvis ungt, men altså det kan man selvfølgelig sige, det er selvfølgelig de fleste af de sydlige halvkugle vinproducerende lande, de er forholdsvis unge, når det gælder, når man kigger på de europæiske lande. Brasilien har cirka 5-6, man siger 5-6 regioner, hvor man kan lave vin, og de er ikke overraskende nede sydpå. Der er en region op nordpå, som der er faktisk ret interessant, det hedder Valle São Francisco, som ligger i staterne Minas, Bahia og Pernambuco. Og det er faktisk kun 9 grader syd fra ækvator, så rigtig, rigtig tæt på ækvator. Meget, meget, meget nordpå i Brasilien, og faktisk nærmest for varmt til at lave vin. Det er kun på grund af de metoder, man bruger, at man kan bruge området til vinproduktion. Og det er faktisk så varmt deroppe, så man kan høste 2 gange om året. Man høster 2 cykluser. Cirka med 120-130 dage mellemrum. Så man kan nå 2 cykluser per år. Der hvor det er vinområdet, som der er mest kendt, det er noget sydpå, staten Rio Grande do Sul, hvor der er 4 områder, hvor det mest berømte, og man kan sige det mest anerkendte, er området Serra Gaúcha, som ligger i staten Rio Grande do Sul, som producerer ca. 85% af det, man kalder fine wine i Brasilien, altså kvalitetsvin. Og begrebet for kvalitetsvin er simpelthen, at man bruger vitis vinifera, stokkene, druesorterne. Det er nok til at være kvalitetsvin hernede. Så ca. 90% af det kvalitet, der bliver dyrket af i staten Rio Grande do Sul, hvor de 85% af det er i området Serra Gaúcha. Brasilien er forholdsvis, som sagt, de producerer del vin, men det er ikke noget, det er ikke så meget. De drikker cirka 2 liter per person, så det er faktisk ret lavt i forhold til mange andre lande. Ret lavt forbrug. Men man kan sige, at den stigende mellemklasse forbruger mere og mere vin, der bliver importeret mere og mere, især for de andre sydeuropæiske lande. Og det bliver så også forbruget af brasiliansk vin er også stigende. De første planter, altså de første vinbruger til at producere vin, er helt tilbage fra 1500-tallet, da portugiserne plantede stokke i staten São Paulo. Men det var så først i 1900-tallet, da italienerne, især italienske immigranter, kom til Sydbrasilien, til Rio Grande do Sul, hvor at vinproduktionen rigtig tog fat, så det er det 19. århundrede, forholdsvis ung som sagt. Og især de seneste 20-30 år, 40 år, der skete rigtig meget i 1970'erne, gik Moët på markedet, som de gjorde på så mange andre markeder, og begyndte at producere mousserende vin også herfra. I dag har jeg valgt 5 forskellige brasilianske vine, jeg skal smage på. Der er en hvid, og der er 4 røde vine. Og fælles for alle de her 5 vine, det er, at de alle sammen er fra Rio Grande do Sul. De alle sammen er faktisk fra Serra Gaúcha. Og de alle sammen har italienske rødder, altså italienske familier, cirka 3. generation på alle husene, som producerer vinen. Den første, det er som sagt en hvidvin, og det er på druen Chardonnay. Vinhuset hedder Aurora, og det er Aurora Chardonnay Reserve, som jeg smager på her. Det her vinhus, det er som sagt italiensk afstamning. Det er det største i Brasilien, når man kigger på mængde, så er den største producent på det brasilianske marked, og det bliver eksporteret til flere europæiske lande. Jeg fandt flere engelske hjemmesider, hvor man kunne købe den her flasker for det her hus på.
Det huset startede tilbage i 1800, slutningen af 1800-tallet, men det er først i 1930'erne, at man begyndte at producere sin egen vin. Førhen var det sådan bare druer. Men i 1930'erne gik seks forskellige bønder, vinproducenter, altså drueproducenter, sammen om i et kooperativ, sammen om at starte det her hus. Og det er stadig et kooperativ med ca. 1100 små producenter i dag, som der går sammen om at lave det her brand. Så er det så Chardonnay. Næsen er sådan forholdsvis parfumeagtig. En lille smule spids, der er en lille smule grøntsag, en lille smule citron, masser af citron, masser af citron. Men forholdsvis, det virker ikke sådan, at den har fået særlig meget fad. Lad os se en gang, om der står noget. Ja, den har faktisk fået fadlæring på franske egefad. Men det er ikke, fordi den er overcremet. Næsen er forholdsvis frisk. Citron, ananas. Der kommer noget alkohol i sidst. I munden er den forholdsvis simpel. Igen, frisk citron, ananas. Ikke nogen dybe noter. Forholdsvis overfladisk med eksotisk frugt. Og en lille smule alkohol i eftersmagen. Den er fin serveringstemperatur. Jeg tror, den er omkring 16 grader lige nu. Man kan faktisk godt købe det længere ned for at skjule den her alkohol finish, der er. Forholdsvis simpel chardonnay. Ikke noget, der får mig helt op at ringe. Flaskeprisen hernede, den koster 27 her ej, som der svarer til 63 kroner. Og jeg synes bare, at vi skal score dem hen ad vejen, fordi det er alle sammen forskellige vine. Og den her, den ligger ikke andet på meget mere end en start 80'er. 83 point for den. Udmærket friske noter, men meget, meget simpel og en lille smule alkohol i eftersmagen. Men smager glimrende. Altså, forholdsvis simpel. Næste vin, lavet på Pinot Noir, også italiensk familie. Davidas Pinot Noir 2013, fra familien Lido Cajardo. 100% Pinot Noir selvfølgelig. Og som sagt, nede fra Rio Grande do Sul, som der ligger på grænsen til Uruguay. Så vi er altså helt sydligst i Brasilien. Og igen her, et hus, der startede spændende, tilbage i 1870'erne, og først de senere generationer er begyndt at blive mere seriøse af vinproduktionen. Det er sådan de sidste 40 år, at det virkelig har taget fat. Men mange af vinhusene er som en historie tilbage fra 1800-tallet, hvor vi ser kom. Meget, meget behagelig pinotnæse. Fine røde bær. Lille smule jord. En lille smule røget. Forholdsvis komplet næse, altså i domineret af den fine røde, friske frugt, men med de her undernoter, sekundære noter, er både terroir og røg. Så er det tid siden, jeg har fået god pinot. Og det her smager faktisk rigtig godt. Det er ikke Bourgogne, men man skal konkurrere med de her Patagonien-vin, de her Bordeaux, der også blev produceret en del af, nej ikke Bordeaux, Pinot, der blev produceret en del af i Chile. Og der synes jeg faktisk, det her tager betragtning af, hvor nordligt det ligger i forhold til Chile og Patagonien, så smager det faktisk ret godt. Det virker forholdsvis køligt. Det er nogen eksplosion af kompleksitet, fine simple noter. Meget, meget balanceret alkohol. Jeg finder den slet ikke i finishen. Som man normalt godt kan finde de her brændte, hvis det er for varmt. Så kan der komme de her brændte alkoholsvit til sidst, de her pinot. Men meget, meget flot integreret den her. Klart noget af det bedste brasilianske vin, jeg har smagt. Den er så også den dyreste smag, det jeg kan se. Den kostede 57 reais, som der er 133 kroner. Men jeg synes faktisk, det er et rigtig godt produkt. Og den skal faktisk op og have en 89 point. Den kan faktisk godt få 90. Men lad os holde den på 89. Klart det bedste brasilianske vin, jeg har fået.
Næste vin, vi skal smage på, er, som sagt, Liso fra italiensk familie, Pirini, og også noget fra Serra Uscia, Rio Grande do Sul. Og den er faktisk lavet på Barbera-druen. Meget interessant, det er jo sjældent, man ser den her Barbera-drue uden for Italien, uden for Piemonte. Og ja, det er første gang, jeg har set en brasiliansk vin på Barbera, så den er så nødt til at prøve. Man kan sige, Brasilien i forhold til Chile og Argentina har man ikke den der ene drue, man siger, det er Brasilien, hvor man kan sige, Chile har Carmenere, Argentina har Malbec. Der har man ikke rigtig sådan en drue, der bliver brugt ekstremt meget i Brasilien. Det er sådan en blend af alt muligt forskelligt, og det vil man også se i de sidste to vine her, også to forskellige druer også. Og så Barbera producerer man også noget i Brasilien. Og igen, den her familie Pirini siger også, de har 100-130 års historie. Men det er igen først i 1970, den tredje generation kom til, og det rigtig tog fat. Så man kan sige meget, meget ens historie for alle sammen. Masse italiener kommer til Sydbrasilien og begynder stort set samtidig at lave vin. Noget mere mørk, men også meget, meget brændte fade, synes jeg derovre. Jeg ved ikke, hvor meget fadværk den har fået. Men masser af brændt fad i næsen. Flot frisk frugt, masser af mørk bær, men stadig ekstremt læskende, ekstremt frisk. Flot finish, meget meget sådan smooth, cremet i eftersmagen. Man siger, den smager af, den har fået noget amerikansk i, faktisk, for der er sådan en vanilje note nærmest i eftersmagen, som man godt kan finde det her amerikanske egefad. Ekstremt cremet hele vejen. Meget, meget simpel vin, ekstremt pleasende, ekstremt læskende. Og igen, noget af det bedste brasilianske vin, jeg har smagt. Prisen på den her, den ligger også i den høje ende, 54 reais, 125 kroner. Så i den høje ende, men jeg synes faktisk, den gør det lige så godt, hvis ikke bedre end Pinot Noir. Den er lidt mere simpel end Pinot Noir, er meget mere smooth, meget mere pleasende. Og jeg synes faktisk, den skal op og have 90 point. I teknisk uheld, næste vin, vi skal smage på, det er også brasiliansk, også noget sydfra. Salton Intenso 2012, lavet på Malot Tannat. Altså blind af to druer. Malot, som bliver brugt i hele Sydamerika, men selvfølgelig også Bordeaux. Og Tannat, som jeg især har smagt, fundet i Uruguay. Og det ligger selvfølgelig også på grænsen til Uruguay. Og igen, italiensk hus startede i 1878, det her, altså slut 70'erne fra Sydbrasilien. Og 1910 blev det så mere etableret. Tredje generation kører huset nu. Noget mørkere næse. Masser af mørke bær. Men igen, frugter dominerer det. En lille smule røget, en lille smule fad. Frisk frugt hele vejen igennem. Masser af frugt, mørke bær. Ikke nogen mod her igen. Mindre smooth end Barberen. Lidt mere struktur, men igen, meget, meget, meget lidt struktur. Barberen havde næsten ikke noget struktur. Det var bare smooth, lækkert. Den her er der en lille smule tannin i finishen, men ellers meget, meget, meget blød, meget meladeagtigt. Det er helt klart melon, der dominerer. Så er der en lille splash tannat, som godt kan give noget struktur til tannin. Meget simpel vin, som ikke scorer meget mere end 84 point. Sidste vin denne omgang er fra nok det mest kendte hus i Brasilien. Det er det eneste hus, jeg kendte før jeg kom herned. Miolo, som der står for, man kan sige, huset her. Aurora er det største, når man måler kvantitet, og Miolo er det største, når man måler på eksport. Det er den største eksportør af brasiliansk vin. De har flere joint ventures også rundt omkring i verden. Chile, Spanien, Frankrig, Italien. Og de
er faktisk Michel Roland, den franske vinkonsulent, er inde over Miolo også som konsulent, så de har faktisk fået meget anerkendelse rundt omkring i verden, selvfølgelig på grund af, at de har den her Parker-stil, som Michel Roland er kendt for at lave. Det er også det største, når det gælder det brasilianske marked, så er det for ca. 40% af det brasilianske forbrug af fine wine, altså hvor man bruger europæiske druer, rigtig, rigtig meget vin hernede, er sødt. Det er sådan et druejuice med alkohol. Og så det er meget, meget få af dem, der smager rigtig vin. Men det er selvfølgelig alt det, jeg har været i dag, det er rigtig vin, hvis man kan kalde det. Det er selvfølgelig også rigtig vin, men det er ikke lavet på Vitis vinifera. Så Miolo Cabernet Sauvignon koster 38 hejs, som der er cirka 88 kroner. Og Saltong her var den billigste efter hvidvinen, som der kostede 79 kroner, eller 34 hejs. Masser af klassisk cabernet-noter. Masser af rød frugt. En lille smule læder også. Ikke den store, sådan igen, simpel vin. Men der er både frugt, og der er sekundære noter. Lille smule struktur, men ikke den store sådan cabernet 2012. Man kan sige, at Europa vil der være, den virker sent jo, den virker allerede drikmoden nu. Det bliver ikke nogen stor vin, men den smager godt, når cabernet-noter, den er forholdsvis læskende uden at være smooth, men igen simpelt. Og den får ikke meget mere, den er klart bedre end Malone, men den skal ikke have meget mere end 86 point. Så man kan sige, lille lynvisit i brasiliansk vin, 5 forskellige flasker. To, der overrasker ekstremt meget i Pirene, Barbera og Davidas Pinot Noir, som der får 89 og 90 point. For at se simpel hvidvin og to vine, man ser rigtig meget i mange af butikkerne, men han smager meget simpel, men midt 80 score. Ikke nogen, der er helt op at ringe, men jeg synes, forholdsvis glimrende kvalitet for et land, som især Danmark, vi ikke kender særlig meget til, når det gælder vinproduktion. Så endelig, har du nogle erfaringer med brasiliansk vin, så smid en kommentar hernede under, og ellers vil jeg bare sige, saúde.